Hej, mit navn er William. I dag er min første video. Jeg har glædet mig til at komme på YouTube. Jeg bor her i Nørresnede. Ikke en så stor by, men der bor jeg. Hvis I har nogle videoforslag, så skriv dem ned i kommentarfeltet. Ja, det var alt for min første video. Jeg håber, at I vil skrive nogle videoforslag i kommentaren. Så vil jeg i hvert fald lave dem. Så ja, vi ses i min næste video. Hej hej!